Vi vil her fortælle om vores koncept. Vores idégrundlag det er, at vi vil tilbyde holdtræning og sund og nærende mad og drikke til overkommelige priser til målgruppen af kvinder mellem 40 og 59 år. Vi vil tilbyde et unikt sted, hvor man både kan dyrke holdtræning og spise eller bestille et sundt måltid med en hurtig og god service. Her har vi vores plantegning, hvor vi har et køkken, og så en væg, vi bygger ind til vores træningslokale, hvor der vil være omklædningsrum, og vi har vores brandtrapper, som stadig skal fortsætte med at blive der. Og nede i køkkenet har vi en trappe op til første sal, da vores lokale ligger i stueetagen. Her har vi en demo af vores hjemmeside med det fine logo i hjørnet. Man kan se vores produkter her. Et eksempel på vores mad med antal kalorier og pris. Og så længere ned kommer vores andet produkt, smoothies, som man selv kan vælge ingredienserne til og se antal kalorier og pris. Og så kommer vi til vores takeaway-knap, hvor man kommer til vores hele menu, hvor man kan bestille mad og leveringsmåder, hente den selv efter træning eller få den leveret til døren. Med vores app kan man booke tider til træning og bestille mad eller smoothie. Med de specielle filtre kan man vælge mad eller smoothie under et bestemt antal kalorier og pris. Vores app kan udregne kalorier og pris. Man kan også vælge leveringsmåder. Henter du din mad selv efter træning på vej hjem, eller vil du have din mad leveret til døren? Markedsføring. Da vores koncept ligger i Horsens, har vi valgt at lægge vores markedsføring i det lokale, som Radio Horsens, Horsens Folkeblad, busser og skilte. Selvom Facebook ikke retter sig præcis til vores målgruppe, har vi valgt det, da det er en billig markedsføring. Vi har valgt at markedsføre på Facebook, da det er gratis reklame. På siden kan man få en overblik over vores menu med billeder og udvalg og salater og smoothies. Det er også billeder af vores holdtræning, og det er beskriver, hvor vi tilbyder. Det er en kort beskrivelse af firmaet med målgruppen på 40-59 år kvinder, og det er en adresse med en billede uden hvor vi ligger. Vores folder beskriver vores koncept på engelsk. Den minder meget om vores Facebook-side. Vi har lavet den på engelsk for at henvende os til de tosprogede. Vi har lavet en SWOT-analyse over vores firma. På den der, hvis vi skal fremhæve nogle enkelte punkter, så ved stærke sider, der har vi ingen direkte konkurrenter, da vores koncept er exceptionelt. Og vi har sund og frisk mad, og vi har forholdsvis lave priser. Og muligheder, der tendensen i samfundet er til en sundere livsstil og sundere mad. Og vi har i Horsens en stor målgruppe på i alt ca. 114.000 kvinder i vores aldersgruppe. Konkurrenterne er vores primære trussel. Her ser vi vores forslag til etablering af finansieringsbudget. Vi har valgt at dele etableringsbudgettet op i underpunkterne lokaler, produktionsudstyr, butiksinventar, kontorinventar, vareindkøb, bil, rådgiver, markedsføring og andre udgifter. Det giver i alt et beløb på 2.123.000 kroner. Dem kan vi så i finansieringsbudgettet se, hvordan vi vil foreslå at finansiere det. Egenkapital, varekreditorer, lån og nettoomsætning, hvilket også her giver beløbet 2.123.000 kroner. Her er lidt om vores konkurrenter. Her er det svært kun at nævne 2 konkurrenter, da vores koncept er rimelig bredt. Derfor har vi valgt at lave vores konkurrentanalyse på 4 virksomheder. Fitness World, Årstiderne, Sam's Salat og Tropic Juice. Her vil vi hurtigt fortælle lidt om de stærke sider. Ved Fitness World, flest kunder, god pris, godt image, god markedsføring, god service, høj kvalitet på maskiner. Ved Årstiderne, de er landsdækkende, de er markedsledere, etableret firma og stor kundekreds. Sam's Salat, stor vareudvalg, blandt selv efter ønske, god beliggenhed, etableret virksomhed. Tropic Juice, god beliggenhed, friske råvarer, god udvalg, god kundekreds.
Som konklusion kan vi sige, at der er gode muligheder for en succesfuld forretning, da målgruppen er stor, og vi tilbyder unikke produkter inden for mad og holdtræning.